Aalborg Universitet har fået en kompetencestrategi, en fælles kompetencestrategi, som skal sikre, at universitetet er klar til på en endnu bedre måde at løfte de opgaver, vi har med hensyn til uddannelse, forskning og videnssamarbejde i de kommende år. Kompetenceudvikling er noget, der skal tage udgangspunkt i de opgaver, som den enkelte medarbejder har. På den måde er kompetencestrategien dels med til at understøtte universitetets udvikling, men i høj grad også med til at understøtte den enkelte medarbejders udvikling. Hvor er det så, vi skal hen med kompetenceudviklingen i de kommende år? Det er tre områder, vi i første omgang især satser på. Det første er spørgsmål om lederudvikling, både for videnskabelige og for administrative medarbejdere. Universitetet bliver præget af forandringer og tilpasninger i de kommende år, og det er vigtigt, at vi er i stand til at gennemføre sådan nogle forandringer på en god og fornuftig og inddragende måde. Projektkompetencerne er det andet område, som vi gerne vil satse på udvikling indenfor. Projekter er jo kolossalt vigtige, både fordi forskningsprojekter typisk er organiseret i projektform på den ene side, og på den anden side er forandringsprojekter inden for organisation og administration jo også organiseret i de her projekter. Det sidste område, vi satser på, er udvikling af undervisningskompetencer. Vi har jo haft en model for projektbaseret læring, PBL, i rigtig mange år. Nu har vi fået en omfattende digitalisering af samfundet, af undervisningen, af de studerende, også af medarbejderne. Og nu gælder det om blandt andet at få bragt alle de her digitale muligheder i spil på en god, kreativ og læringsfremmende måde, der giver glæde ved at gå på arbejde. God eftermiddag og velkommen til det første fyraftensmøde for ledere her på Aalborg Universitet. Ikke det sidste, vi regner med en gang i semestret at holde møder af den her type. Også hjertelig velkommen til dem, som er med til mødet i Esbjerg og i København. Når jeg står og kigger til den vej, så er det fordi det kamera, som de kan se mig i, det er den der lille mærkelige ting, der sidder op til højre for mig. Det er rigtig dejligt at kunne byde så mange mennesker velkommen, hvor vi samles om den opgave, som vi forsøger at løse i fællesskab, nemlig at lede universitetet. Det er rart, at vi får en chance for at drøfte den faglige udfordring, der ligger i at lede på tværs af institutter, på tværs af hovedområder, på tværs af afdelinger, på tværs af den faglige søjle, den administrative søjle. Jeg er meget glad for, at vi har et virkelig, virkelig bredt publikum i dag. Temaet for vores første møde af den her type har vi valgt skal være fra strategi til kompetencer, og det hænger selvfølgelig meget snævert sammen med for det første, at Aalborg Universitet har været igennem en strategiproces og en integreret del i opfølgning og implementering af den her strategi er, at vi har en kompetencestrategi også. Og det vil sige, det er fokuset på, hvordan vi omsætter strategien til på en kompetent måde ved hjælp af kompetencer, som vi skal snakke om. Og vi har to spændende oplæg, som skal inspirere os til på det her område. Først ved Allan Gerding, som er viceinstitutleder på Institut for Økonomi og Ledelse, som taler om, og nu skal jeg have titlen rigtig ned i læsefeltet, hvordan skabes der sammenhæng mellem organisationens strategiske mål og kompetenceudvikling. Og derefter vil Nicolaj Steager, som er studieleder på Skolen for Erkendelse af Forandringsprocesser, som taler om, hvordan der skabes forudsætninger for overførelse af læring til dagligdagen. Jeg håber, eftermiddagens arrangement vil give jer inspiration og noget at tænke over, samtidig med, at vi også mødes på tværs af universitetet. Og med de her ord vil jeg give stafetten videre til Allan. Velkommen.